TV2-nyhederne går aften. Der er disse dage efter den finansielle krise kommet mere og mere fokus på nye reformer, som skal forbedre konkurrenceevnen. Alt lige fra krisen i Ukraine til konflikter i Mellemøsten, terrorisme og den vandrende krise har ført til økonomiske vanskeligheder. Forudsætningen for, at et land kan fastholde eller udbygge sin velfærdsniveau, er, at der skabes økonomisk vækst. Den her væksten skal komme igennem et lands evne til at producere og markedsføre sine produkter og serviceydelser. Med andre ord, landets produktivitet og konkurrenceevne, som selvfølgelig sættes i relation til andre lande. De to opfattelser af konkurrenceevnen ses ved henholdsvis den prisdrevne konkurrenceevne og den strukturelle konkurrenceevne. Vi vil nu se nærmere på, hvordan succes kan opnås igennem priskonkurrenceevnen, hvor lønninger, produktivitet, valutakurser er i fokus, og der bliver nu sendt videre til Lars Løjer, som står i hovedstaden Mexico City i Mexico, sammen med fabriksejer Pablo Perez, som ejer fabrikken Puros Santa Clara, som producerer cigarer. Værsgo, Løjer. Tak, Janne. Jeg står her med den mexikanske fabriksejer Pablo Perez. Velkommen til. Pablo, kan du fortælle mig lidt om, hvordan konkurrenceforholdene er her i Mexico? Jamen, de generelle strukturelle konkurrenceforhold er jo ret dårlige i Mexico. Og det er jo de her faktorer, som mistillid til omgivelserne og i høj grad også regeringen. Dog er der nogle andre faktorer, som landet spiller på i forhold til at forbedre konkurrenceevne i Mexico. Der er tale om en priskonkurrenceevne, som bestemmes af udviklingen af lønninger, produktivitet og valutakurser. Det vores virksomhed primært bliver drevet af, det er nemlig den her priskonkurrence, da de lave lønomkostninger er en del af de parametre, der kan holde os konkurrencedygtige. Derudover så spiller valutakurserne også en stor rolle, fordi at vi nemlig snakker om den her pris. Ja, det lyder altså meget interessant. Tak for din tid, Pablo. Så tak. Kan du have en fortsat god aften. Vi stiller om til studiet. Janne, værsgo. Med viden om, at der i Mexico skabes vækst igennem priskonkurrenceevnen, vil der nu ses på, hvordan man i Danmark kan have succes på markedet ved anvendelse af den her strukturelle konkurrenceevne. Der bliver nu sendt videre til Lars Løjer igen, hvor han står med den danske Nikolaj Jensen, som er direktør i virksomheden Energreen, som producerer vindenergi. Værsgo, Lars Løjer. Tak. Jeg står her med den danske virksomhedsejer Nikolaj Jensen. Nikolaj, vi havde tidligere indslaget et interview med den mexikanske fabriksejer Pablo, som kunne berette, at de strukturelle konkurrenceforhold i Mexico er yderst dårlige. Nikolaj, kan du fortælle mig lidt om, hvordan konkurrenceforholdene er her hjemme i Danmark? Jamen her i Danmark, der har vi nogle af de bedste forudsætninger for økonomisk vækst igennem strukturel konkurrenceevne. Vi har verdens tredje bedste infrastruktur, og vi ligger nummer 1 på det grønne område. Vores arbejdsstyrke den bliver kontinuerligt bedre og bedre, og det er grundet vores kære uddannelsessystem, samt vores offentlige sektor, som spiller en kæmpe rolle. Vi har institutioner, som gør det nemmere for virksomheder under opstart. Vi lever i Danmark af innovation og udvikling, da vi ikke kan konkurrere på priskonkurrenceevne. I hørte det her først. TV2-nyhederne. Tilbage til dig. Vi har nu set 2 virksomheder i henholdsvis Mexico og Danmark, som opnår succes gennem priskonkurrenceevne og strukturel konkurrenceevne. Det var TV2-nyhederne for i aften. Fortsat god aften.